Start din rejse af selvopdagelse med det samme. Kun godt kan komme ud af dette. Forståelsen af frygt kurerer frygt. Bliv nu ikke hængende i den person, du tror, du er. Du skal ikke bekymre dig om du er en bedre eller dårligere person end andre mennesker. Prøv i stedet for at lære af den person, du er, at kende, og den person, du gerne vil være. Hvis du ser på et halvfærdigt hus, der er under konstruktion, så siger du ikke, at det er nedrivningsklart, fordi det ser ufærdigt ud. Du siger ikke, at det er mindre værd i forhold til andre huse, eller fordi at du er bekymret omkring dets udseende. Alt hvad du gør, er at forstå, at det behøver mere arbejde. Adapter denne tankegang til dig selv. Hvad end din nuværende situation er, så forstå, at der er brug for mere konstruktionsarbejde. Vær tålmodig med dig selv. Vær fast omkring at få det nødvendige arbejde, udført. Selvværd kommer fra selvet. Det er derfor, det ikke kaldes andet værd. Dit selvværd kommer ikke fra andre. Hvis det kom fra andre, så vil du ikke elske dig selv. Hvis du bliver en ekspert i dig selv, så er du en ekspert i andre. En person, der kender sig selv, han ved, at han kender hans egen natur, og derfor så kender han andre mennesker omkring sig med den samme natur. Kend dig selv, som du er, og du vil kende andre mennesker, som de er. Vær ikke bange for at blotlægge svagheder i dig selv. Blotlæggelse af svagheder er starten på styrke. Husk på, at alt det du lærer om dig selv er gode nyheder. Lige meget hvor svært eller overraskende det måtte være, så vil det altid være en god nyhed. Husk på, især i tider, når en ny sandhed rammer dig med en ny overbevisning, eller sammen med en overbevisning, som du ved, at du må forlade, så vil du være tøvende med at gøre det. En vis mand er villig til at opgive et stykke kul i bytte for en diamant. Hav mod til at gøre dette, og selvforandringen vil begynde. Du skal ikke have tilladelse af andre til at ændre dit liv. Spørg ikke, hvad er det rigtigt af mig at gå imod alting, som jeg har lært og troet på. Sig i stedet, lad mig se, hvor stor intensitet jeg kan lægge i min søgen. Dit eget begær efter personlig frihed er den eneste tilladelse, du nogensinde behøver. Hvis du virkelig vil lære sandheden omkring dig selv og leve dit liv, som du er i stand til at leve det, så er der en masse mennesker, som ikke kan lide det, fordi de ikke er engageret i den samme sti som dig. Vil du nægte dig selv rigdom, fordi andre er fattige? Vil du nægte dig selv godt helbred, fordi millioner af mennesker er syge? Tag et godt kig på, hvad det er, du nægter dig selv. Tænk ikke på dig selv som forkert, fordi du ønskede det, du ønskede. Vi bevæger os på stien af selvopdagelse, så er vi dømt til at begå fejl. Disse såkaldte fejltagelser, fiaskoer, synder eller fejl er ikke dig. Vær sikker på, at du holder, hvem du er, adskilt fra, hvad du har og hvad du gør. Du går videre med det, der sker i dit liv, efter du har forstået, at det, der sker i dit liv, kun er midlertidigt og altid vil skifte. Det er vigtigt at forstå, at dit højere selv er uforanderligt. Når du identificerer dig med din midlertidige natur, så får du den overbevisning, at det du har og det du gør i virkeligheden er dig. Det er muligvis den største fejl, du kan gøre i dit liv. At opleve din egen pragt kræver, at du separerer, hvad du har og hvad du gør fra hvem du er. Lær at separere resultatet fra den udøvende, for at du kan blive involveret i, hvad der sker i dit liv, men ikke identificere dig med dets midlertidige natur. Når du står på en kyst og ser skibe sejle forbi, så er der ingen problemer, så længe du kun står og ser dem sejle forbi. Det er kun, når du identificerer dig med skibene, at du føler smerte og lidelse. Hvis du siger, det skib er mit skib, så vil du sørge, når det passerer forbi dit synsfelt. Hvis du siger, jeg vil styre det skib, så vil du leve i en frygt for, at der skal komme en anden og blive dets kaptajn. Ved simpelthen at se og observere vores fejltagelser og ikke
og vores ikke bearbejdede opførsel uden at dømme, så forhindrer vi skadelig identifikation med vores midlertidige fejltagelser. Som du starter med at stille spørgsmål og ser sandfærdigt på dit liv, så vil du komme til det punkt, hvor du begynder med at forstå, at den eneste autoritets figur er inde i dig. Vi kigger hele tiden på andre autoriteter, for at de skal fortælle os, hvad vi skal gøre, men den eneste person, der nogensinde vil vide, hvad vi skal gøre, er os selv. Har du undret dig over, hvorfor bestemte mennesker bliver narret af svindlere? En svindler kan ikke narre nogen, der er bevidst. Mennesker har problemer med at forstå, hvorfor andre udnytter dem. Årsagen til, at de bliver udnyttet, er fordi de afgiver magten og ikke ønsker at være ansvarlige over deres eget liv. De vil ikke tage deres egen beslutning, så de tillader andre at gøre det for dem. Men forstå denne sandhed, at hvis du tillader andre at gøre noget for dig, så vil de gøre det til dig. Så længe du tillader andre at have ansvaret i dit liv, så vil de kontrollere din skæbne. Det er nemt at sige, at andre har skylden, men det er denne tankegang, der binder os fast, fordi vi sætter begrænsninger op for vores frihed. Endnu en gang, ret op på dine tanker og hold fast i, hvad du har og hvad du gør, væk fra hvem du er indeni. Hemmeligheden er at leve i denne verden, men ikke lade verden leve inde i os. Vi ønsker vores båd i vandet, men vi ønsker ikke vand i vores båd. Så når der kommer vand i vores båd, og den begynder at synke, så er vi nødt til at lænse som vanvittigt for at holde os flydende. Det er ofte et problem, vi finder os selv drukne i vand af fysiske resultater, som vi har skabt i vores liv. Når vi først er ved at drukne, så kender vi ikke andre muligheder at håndtere det på, end at kæmpe imod det og prøve at ændre vores omstændigheder. Før jeg går længere frem, så lad mig spørge dig. Hvorfor ønsker du at ændre din verden? Hver gang vi forsøger at ændre, hvad det er, der sker rundt om os, eller hvad der sker i vores forretning, eller vores karriere, myndigheder, vores familie, kammerater og andet, så arbejder vi ud fra en illusion om, at disse mennesker og begivenheder gør noget til os. Faktisk er vi nødt til at ændre vores forventninger i relation til dem. Mennesker og begivenheder gør aldrig noget til os. De udløser mere en følelse af noget, som allerede er inde i os. Hvis vi går tilbage til basisprincipperne af livet, så må vi forstå, at intet sker i denne verden, som vi ikke har tilladt i vores bevidsthed. Det er blevet sagt på mange måder, at det, der er gjort til dig, som du tror. Nogle gange så er disse overbevisninger meget dybe. Hvad der end sker inde i vores hjerte, så er det fundamentalt i overensstemmelse med de udvendige oplevelser, selvom vi måske ikke er bevidst eller opmærksom på det. Jeg ved godt, at dette princip er svært at acceptere, fordi der uden tvivl er ting i dit liv, som du bevidst ikke ønsker. Imidlertid er sandheden dette, at der er nogle dybe indre behov, som du tilfredsstiller. Forestil dig en ulykkelig person, der sidder derhjemme og udtaler, jeg ønsker at ændre mit liv. Denne person laver om på hans hus, og så finder han sig selv lige så ulykkelig som før. Kender du mennesker, der tror, at de kan ændre deres niveau af lykke ved at ændre på deres udvendige sceneri? Hvor har de taget fejl, og hvor kan de korrigere dem selv? Hvis du skal være totalt ærlig over for dig selv og tage et kig på, hvad der sker i dit liv, så vil du opdage, hvad der i virkeligheden sker. Derfor må vi sande, at hvis vi forsøger at ændre, og det lykkes at ændre den udvendige effekt, men ikke at ændre den indvendige årsag, så vil vi kun skabe den samme oplevelse igen. Hvis du ikke ændrer, hvad du gør, så vil denne proces med selvevaluering være en meget god måde at finde dig selv på. Det vil hjælpe dig med at forstå den mekaniske tankeproces, og at den ikke kan hæve sig over sit eget begrænsende niveau. Hvis du ikke sikrer, hvad det er, du gør, så vil du have en nervøsitet, så prøv at frigøre dig fra denne nervøsitet. Bare bliv der, hvor du er, og lad det fortælle dig noget ekstraordinært, og den vil gøre det. Sandheden om dig er, at du ikke er, hvad du har, og du ikke er, hvad du gør.
Du er et spirituelt hele, komplet og perfekt. Og din succes og lykke i livet vil være i direkte proportion til din evne med at acceptere denne sandhed omkring dig selv.